Alex, velkommen tilbage til Bifrost-serveren. Jeg har streamet herindefra, som jeg plejer, og der er sket lidt. I kan måske se det her omkring. Det her rum er stadigvæk ikke gjort pænt, fordi jeg har ikke tænkt mig at blive boende her. Så hvis jeg gør det her rum pyntligt, så har jeg mindre grund til at flytte ud, hvis man kan sige det sådan. Så for nu er jeg bare udvidet det med nogle flere kister. Jeg er begyndt at sortere en lille smule mine goodies, træ, naturting, mob drops, kobbel og så videre, I kan se, hvad der er her rundt omkring. Der er noget mad hernede. Det kan være, at vi lige skal fylde det op. Sådan. Og så sætte det der til at koge. Hov, der var noget jern. Er der andet? Der er noget mere mad. Hvad har vi ellers? Ikke noget. Okay. Mob drops derop. Boop. Så put i. Sådan. Sådan der. Godt nok. Så ja, det er rummet, jeg har udvidet den lille smule. Placeret nogle flere kister. Skeletterne de falder stadigvæk ned her, som den ting vi byggede sidste gang. Jeg har enchantet nogle flere ting. Jeg har noget armor her. Jeg lavede et level 30 sæt af jernarmor, og så døde jeg på et tidspunkt og mistede min brystplade her. Så jeg har min backup brystplade på her nu. Ellers så er det bare standard armor her. Ikke så godt, det er ved at gå i stykker, så det skal vi nok have repareret. Så har jeg endelig fået mig en søgtårtakke her, og en ordentlig skovl med søgtårts på. Så får jeg lavet et næsten perfekt svær. Det har kun looting 2 desværre, så jeg skal have en looting 2 bog, hvis det kan lade sig gøre. En god økse, og en okay bue her. Den har flame on breaking power infinity, så jeg har en pil herover. Hvis du renamer din pil, så bliver den ikke, så stakker den ikke med andre pile, du samler op. Så for eksempel når jeg slår dem her ihjel og samler pile op, så ryger de ikke op i den her stak her. De ryger bare herned, og så kan jeg smid dem ind i kisten, og så har jeg stadig den ene pil, jeg skal bruge til min Unbreaking Boo, eller Infinity Boo. Så har vi hernede, der har jeg jo startet på at lave noget en slime farm. Og der har jeg så fundet ud af, at de her to chunks, der er her lige nede under min base, som er deroppe, så jeg bare hoppet ned. Det her to, det er simpelthen slime chunks. Der var så en spider spawner her, som endte med at være midt i gulvet på det øverste lag, så jeg har ikke fjernet den endnu. Det kan godt være, at jeg bare smadrer den på et tidspunkt. Jeg er meget imod at smadre spawner, så. Så det her, det er to slime chunks. Jeg har sat en kaktus op med en iron golem på. Grunden til, at der er en iron golem her, det er fordi, hvis der spawner en slime hernede, så ser de iron golem som en fjende, og så hopper de hen imod ham, og så står de og knupper sig op af den her kaktus og dør. Og så dropper de deres ting ned i de her hoppers, og så ender de herover. Se, okay, der var kun to, men stadigvæk, den virker fint. Lad os se, om der er noget heroppe. Nej, og det er bare det samme heroppe, jeg har lavet. Det er to chunks her, og så har jeg bare lavet et pyntligt gulv, bare sådan, så det ikke er så grimt. Men det er bare for at få fat i nogle slimes, nogle slime balls. Herinde har jeg mit lille AFK-rum, som jeg ikke rigtig har brugt, med døre i. Eller så er jeg bare været i gang. Jeg har også gravet ud, fordi jeg manglede sten, altså, cobblestone, som jeg så kunne koge til smoothstone, og jeg så kunne bruge til at bygge forskellige ting. Jeg har været i gang med at lave en sådan ligesom en kant, en border, en perimeter rundt om min heksefarm her. Vi kan lige prøve at smutte ud, og så kan I se den. Og jeg har også fået fjernet heksehytten. Det kan vi lige se, når vi kommer herud. Der var lige en, der sov, så det burde være dag. Så har jeg sat dem her op med sådan nogle pressure plates, sådan så når jeg kommer løbende her, så åbner de bare, og når jeg så skal ind igen, så skal jeg rent faktisk højreklikke på en af dem. Men det gør ikke noget. Det er bare sådan, at monster de ikke vader derind og spiser mig. Så jeg har lavet et loft her, et tag og hen over heksefarmen, så alle heksefarmens spawningpladser derinde, de har alle sammen light level 0. Og det vil sige, at der er bedst chance for monsterne til at spawne. Så vi har de her tre spawn-platforme, jeg skal have lavet om. I kan se, der kom lige en heks der, for lige at illustrere, at det fungerer fint, og det er kun hekser, der kan spawne herinde, fordi det er udelukkende witch farm. Hvad hedder det? Fordi det er allesammen er svampeland, hvis man kan sige det sådan. Okay, kommer du ned og leger, eller vil du bare stå deroppe og være surmul? Jeg tror bare, hun bliver deroppe. Ja, hun står bare deroppe. Så den er klar til, at jeg kan begynde at bygge på den på et tidspunkt. Og så har jeg så den her perimeter border her. Hvad laver du herude? Du ved godt, at hvis du stikker af, så gemmer du dig ind i sådan en dø. Sådan. Hvis man stikker af fra min kofarm, som jeg har flyttet herover, så bliver man mortificeret, til man dør af det. Der sker noget underligt med min kofarm, fordi nogle gange,
så jeg ser, køerne de slipper ud. Jeg har sket, det er sket to gange, at en af de her fence post her, jeg har hele vejen rundt om, de bare forsvinder. De bare sådan pop, og så er den væk, og så kan dyrene komme ud. Jeg har så også fået fat i et par får, som jeg har lavet en lille indhegning til her. Og dem er jeg så også i gang med at breed, så vi har nogle køer og nogle får. Så hele vejen rundt her, der har jeg så lavet den her perimeter. Den er 128 blokke væk fra centrum af, hvad hedder den, af heksefarmen derovre. Og den er to blokke rundt. Så jeg tror faktisk lige, jeg vil prøve at hente nogle blokke og så stable op, så I kan se, hvordan området det ser ud. Så har jeg stablet mig op. Vi ser min indgang til min base, den er lige der. Der er min netherportal og mine forskellige farme her. Og så her rundt har jeg lavet en, den der border, jeg snakkede om, for ligesom at indhegne området rundt om heksefarmen. Og heksefarmen, den er der nedenunder, det der, det er taget over heksefarmen. Så det er bare, det her, det er det område, jeg skal have clearet. Jeg skal fjerne alle træerne. Jeg har allerede været i gang at fjerne træer derovre. Jeg fjernede en hel masse træer. Det der, det var helt overgroet. Men der er stadigvæk noget, jeg mangler her. Det kommer hen ad vejen. Så jeg vil bare lige vise jer, hvordan området det ser ud her, efterhånden som vi kommer i gang. Lad os prøve at se, om jeg kan komme ned uden at dø af det. Fordi der er nemlig noget andet, jeg gjorde i går. Vi skal lige prøve at kigge på. Lad os lige tage det her med. Stiller en fakkel, og så stiller vi os herinde. Hvis du stiller dig inde under, der hvor blokkene falder ned, så samler du dem alle sammen op, så flyver de ikke alle mulige steder hen. Så burde jeg samle dem alle sammen op. Lad os se, om jeg ender med to stakke. Det gjorde jeg ikke. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Hallo? Hvor er de hen? Nå, der ligger nogen hernede. Ja, bare lave en løgn ud af mig. Hvorfor gør du ikke det i Minecraft? Nå, by med det. Inden i Nether har jeg nemlig været i gang med at kigge lidt rundt også. Hej, jeg stod lige og snakkede om dig, ven. Herinde har jeg nemlig været i gang. Jeg har lavet en portal her, som jeg så har lavet min egen lille portalplatform til. Den er lige her. Jeg har faktisk glemt at sætte skilt på. Det var ikke så godt. Men den her gang her, den går over til, hvor de andre de har deres portaler herover. Vi kan lige prøve at løbe over. Det var noget rigtig bøvl at lave den her, fordi at, det er henover den her kæmpestore lavasø, jeg selvfølgelig spawner indover. Den der søjle af lava skal jeg fjerne på et tidspunkt, men det må blive senere. Så hvis vi følger de her fakler her, og så løber lige ud, der er Mike og Line, de har en portal der, og der er nogle flere portaler. Hej Møjsen. Ikke lige nu, dog. Jeg ved ikke, hvor Møjsen han skal hen. Hvis man løber lige ud her fra min, og herover, så har vi faktisk et, så har vi faktisk et Nether Fortress, som I kan se lige her. Og derinde er der så nogle spawner, og jeg har fået fat i nogle blaze rods og sådan noget. Så, og hvis vi løber, ud her, og så følger de her fakler, der går til højre her ud fra min portal, så brugte jeg i går noget tid på en stream på at finde det der nether, eller hvad hedder det, stronghold, hvor der er adgang til the end. Og så tænkte jeg nemlig, at så kan vi tage derind i dag måske og kigge. Lad os lige prøve at se. Den går herover til. Yes. Og så endte jeg lige her, hvor der så manglede 12 øjne, som jeg kan putte nogle af dem i. Så jeg har faktisk heller overhovedet ikke kigget i det her fortress. Jeg ved ikke, hvor noget som helst er. Det ser ud som om... Ja, jeg har overhovedet ikke kigget rundt i det her fortress. Det kunne måske gøre på et eller andet tidspunkt. Men nu kan vi i hvert fald komme til det andet. Så jeg tror lige, jeg vil gøre lidt klar og løbe hjem. Og så se, om vi ikke kan gå ind og snakke med hende dragen der i dag. Det synes jeg, det kunne være skægt. Jeg kunne også tænke mig at få nogle elytravinger nemlig. Det gør det hele lidt nemmere. Sådan. Okay, der er nogen, der laver noget med nogle koordinater og sådan noget. Det er fint nok. Yes, jeg gør lidt klar, og så er vi tilbage om 2 sekunder. For når man kommer her til min portal, så kan man løbe den anden vej herover, og så herover har jeg lavet en anden portal ud til en ørken, hvor jeg har været ude og jagte Enderman for at få de der Eye of Ender, og så også for selvfølgelig at samle en masse sand op. Det er ikke så langt væk fra, hvor jeg bor. I kunne se, at portalerne var rimelig tæt på hinanden. Men det er rart at have adgang til en ørken, der ligger rimelig tæt på. Så jeg vil bare lige vise, at... Det vil blive nat. Nå, jeg vil bare lige vise, at jeg har altså en portal herude til os. Okay. Jeg er gået herover. Jeg har sat en seng her. Jeg har sat mit spawn her. Jeg ventede til, det blev nat. Så jeg smidt alle mine ting ind i den her kiste på nær. Nogle få items her, som jeg vil bruge, lige for at komme ind og kigge.
lige scoute. Det var ikke det, jeg ville. Så lad os lige prøve at fylde den her op. Sådan. Plok, plok, plok. Plok, plok, plok. Dun, dun, dun. Æg. Kan vi vide, om det egentlig kommer derind? Nu prøver vi. Nu ser vi, hvad der sker. Så jeg har taget en hakke med. Og lidt mad og nogle fakler. Og det er alt. Fordi jeg vil bare lige se. Det er godt at komme ind og så lige se, om der er... om det er sikkert, eller hvad man skal sige. Så nu prøver vi at hoppe ind. Så prøver vi at se. Nice. Okay, så det var jo godt, at jeg kom ind og tjekkede her først. Fordi det her, det er jo ikke så godt. Jeg kan faktisk ikke gøre noget som helst her. Så det vil sige, at jeg skal have nogle blokke med herind. Okay, og jeg kan ikke smide mine ting her på den her platform. Fordi alt, hvad der lander på den her platform her, det forsvinder. Fordi hver gang du går ind igennem endportalen, så fjerner den her portal, og så genererer den igen. Så alt, hvad der ligger her, det forsvinder simpelthen. Og jeg tror ikke, jeg kan hoppe over til den der. Så jeg tror bare, jeg falder i min død nu. Så dragen lander deroppe et eller andet sted. Så vi skal bygge en bro derover. Det vil sige, jeg skal have ind igen med nogle blokke. Og så skal vi bygge derover til. Og nu kommer hun her. Og jeg kan ikke se nogen høns herinde forresten. Så. Okay, men det kan være, jeg skal se, om jeg kan hoppe. Jeg tror ikke, jeg kan hoppe derover til. No. Ej, det vidste jeg egentlig godt ville ske. Okay, respawn. Sådan der. Godt nok. Jeg skal lige skaffe nogle blokke, og så går vi derind igen, og så bygger jeg en lille bro, så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, så har jeg skaffet nogle blokke. Lad os se, vi skal derover, så jeg tror bare, vi gør det herfra. Og så må vi se, om jeg kan lave en bro. De andre, de var sådan, oh no, det er faldet i void, og Benny, han troede ikke på, at det var med vilje. Altså, yeah, right, at jeg døde med vilje. I kan prøve at se chatten lige om lidt. Skriv, jeg har videobevis. Ja, ja, det må vi jo så se, når videoen kommer ud. Benny, det er Benny One, for det er, hvad hedder han, Psychros lillebror. I har måske hørt om Benny One. Han laver også videoer til YouTubes. Okay, jeg laver lige den her. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt at lave den 3 bred, fordi hun kan bare komme og destruere den her bro her. Men jeg vil sådan set bare lige lave den sådan, så når jeg kommer herind med alt mit gode gear lige om lidt, så har jeg en bro til at komme herud. Men hvis hun flyver hernede nu, så destruerer hun jo bare den her bro. Så jeg laver lige så meget af den, jeg kan, så henter jeg mit gode gear, og så kommer jeg herind igen. Så ja, jeg er tilbage om 2 sekunder. Bliv der. Vi skulle lige... okay, så kan jeg da redde min blokke. Jeg håber ikke, hun ødelagde den der bro der. Nu må vi se. Jeg skal lige... chatten. Her, se. Fell out of the world. Det var planen. Det var bare en skamlig tur. Right. Jeg har videobevis. Det ser vi jo, når det kommer ud. Nå. Den der. Og så kan vi lige gå herind igen. Og så skal jeg lige have nogle flere af dem her. Fordi hvis hun nu har ødelagt den der, så det vil være rigtig træls. Okay, nu har vi lige lidt flere blokke. Bob. Bob. Og så tror jeg faktisk, jeg skal tage chancen nu. Jeg bliver nødt til at tage min hakke med. Skovlen skal jeg ikke bruge. Min svær skal jeg bruge til at smadre på hende. Og min bue skal jeg bruge. Fakler, det er altid bare rart at have. Så skal jeg have min armor på. Og jeg skal have min mad med. Jeg kan lige tage min armor på. Det er ikke særlig god armor, men det er hvad jeg har. Jeg skal have nogle stiger med. Så tror jeg faktisk ikke, jeg skal have andet med. Jeg skal have min pil med. Det vil være en god idé. Okay, så jeg har nogle blokke, jeg kan løbe rundt. Måske min vandspand, hvis der jeg bliver overvældet af de der Ender Johnnies der. Så, ja, lad os prøve. Here goes. Jeg prøver. Lad os se. Den her. Hvis hun har ødelagt stien, det har hun ikke. Lad os lige se, om vi kan sprinte herhen, inden hun skubber mig i void. Jeg ved godt, det er lidt mørkt herinde, det beklager jeg, men sådan er den her kamp. Det er ligesom en del af det. Det er, at wow, hun skyder ting efter mig. Lededrag? Det var det her, jeg skal have min hakke med, fordi ellers så kan vi ikke gøre det her. Okay. Vi skal ind i midten her, og så skal vi nakke dem her. Hov, for søren. Undskyld, frue. Det var ikke meningen. Jeg skød faktisk efter en af dine beacons, og du fløj i vejen. Han beklager meget. Og en gang til. Jamen, det var da uheldigt for hende. Og en gang til. Hun er sørget med lidt uheldig i dag. Og den der. Se om vi kan få den. Det kunne jeg ikke. Det var for lavt. Nu skal du lade være med at
at skyde på mig og gøre ting, Dame. Jeg kan ikke lide, når du gør de der ting. Jeg klipper nok det mest... Au! Jeg skal lige skudde det her. Jeg klipper nok det meste af det her ud, fordi den her dragekamp har vi alle sammen set så mange gange efterhånden, at så er det heller ikke sjovere. Men jeg optager det hele, så må vi se, hvad der sker. Og så, ja, det kan være fast forward eller et eller andet. Det ved jeg ikke endnu. Han har fået dem alle sammen. Det ved jeg ikke. Vi skal også op og fjerne de der... Hvad hedder de? De der buer der. Ej, hvor er det fedt. Hvad mangler vi? Der er en derovre. Jeg kan ikke skyde på den herfra. Ej, okay. Jeg har fadet forholding på, heldigvis. Ej, det er fedt. Jeg har simpelthen kravlet op til den. Jeg skal i hvert fald have den herovre. Okay. Jeg har kun taget én stak stiger med, fordi... Ja, det troede jeg ikke. Jeg ved ikke. Jeg skal måske tage mere med. Så må vi se. Vi kan ikke nok have, at vi har fjernet de her tårne her, så... Og så lidt ned, så der er en blok af mellem mig og den der. Det har simpelthen så lidt, hun gør det her. Smider det der lige der, hvor jeg skal hoppe ned. Okay, mig, hun har en derop. Vi ser den der healingstråle der stadigvæk. Jeg har ikke lyst til, at jeg skal kravle helt op. Jeg ved ikke, om jeg får den nu. Eller om jeg bare skyder over. Det gør jeg sikkert. Jeg håber, at jeg skyder op, og så falder ned og lander på den deroppe. Det er godt, vi har uendelig pil. Wow, au! Flot, Alex, jeg skyder mig selv. Og hun har også en derop. Okay. Nu skal jeg være med at kigge på de der andre vand der. Jeg har problemer nok, som det er. Og så skal jeg faktisk lige huske at hele. Fik den der, fik den der. Yes. Au, hvad? Dumme dame. Kig igen på ham. Jeg kigger på ham. Jeg har ikke tid til at lege med dig. Bum, skal du væk? Sådan. Okay, så fik vi en ældre før. Ej, hvor hun larmer. Jeg vil tage, hvis det er højt. Hun er sur. Det er for mig, at ødelægge hendes hår. Jeg skal også spise. For mig, at ødelægge alle hendes ting her i hendes hjem. Det er heller ikke pænt af mig, men jeg skal gerne have nogle lysere vinger, så det er sådan, det må være. Au, nej, no. Okay, det eneste, hun kan gøre, stort set for at slå mig ihjel, det er at skubbe mig ud af verden, og det har jeg faktisk ikke lyst til. Hvor var det, jeg skulle op? Jeg har taget den der, jeg ikke husker, hvor jeg skulle op henne. Og se, hvor hun healer fra. Om der er flere steder, hun healer, ellers skal jeg begynde at skyde hende, måske. Og hun healer fra den der, okay. Så den skal vi op på. Vi ser, om jeg har nok blokke her. Det håber jeg. Eller så har jeg nogle stiger med os. Så skulle hun lade være med at skubbe mig i vøjet, det ville jeg være rigtig ked af, hvis hun gjorde. Bliv væk, din dumme drage dame. Hvor er det snart? Det ved jeg ikke. Det er svært at se. Det er svært at se herinde, synes jeg. Okay, ja, jeg har den der. Lad os bruge den. Nej, gå ikke, dame. Så en med. Okay, lad os sætte sådan her. Okay, godt nok. Nej. Åh, fadbrokken redder mig. Åh, godt. Jeg tror, det er dem alle sammen. Jeg tror, det er dem alle. Hun healer heller ikke. I kan se på hendes havfarve oppe i toppen. Hun har taget skade, og hun har ikke healet den skade. Nu ser hun så den her. Skal vi lige slå på hende med svær? På ramme. Hun er ikke meget højligt at beklære. Åh, måske. Det er nu. Jeg håber ikke, hun har flere af de der healing. Jeg synes, der plejer at være tre af de der tårne, hvor der er gitter rundt om. Men jeg har kun set... Kan jeg skyde dem der tilbage? Kan jeg ikke. Jeg har kun set... Jeg så kun to af dem. Så... Ja, det er det. Man gør mest skade med buen på hende, for det meste. Kunne du ikke? Så... Ja. Ah, det var det. Kom bag det. Slå på knæet. Jeg ved ikke, hvor lang tid det her det bliver. Det kan være, at jeg skal prøve at sætte det her ved 2%. Så kommer jeg bare lige til at løse og sådan. Det kan være, at det kunne være meget skært. Nu må vi se, hvad jeg gør. Nej, sådan. Jeg synes set bare, have de der... Jeg vil gerne have nogle lysere vinger. Jeg tror nok, Søren, altså far, man spiller Minecraft, som også er en del af serveren, han har lavet noget redstone, der gør, at vi sover, og vi dropper de der... når vi slår monster ihjel, så dropper hovederne på monsteret. Jeg tror nemlig også nok, at han har lavet sådan så, at når dragen dør, så dropper hun altid et sæt lysere vinger. Det finder vi så ud af nu. Lad os se, der ligger ikke... Er der noget herinde endnu? Der er ikke noget drageæg deroppe endnu. Lad os se. Okay. Så der er XP'ene her i hvert fald. Og der ligger drageægget. Han har også lavet sådan, hun dropper et drageæg. Men hun skulle sådan set også have droppet et par elytravinger med en hat gik i stykker. Okay. Kan vide, hvor de der elytravinger, de er nok røget igennem portalen i virkeligheden. Hvis de er røget igennem portalen, så ligger de over ved spawn. Det vil sige, at jeg skal over til spawn. Yes. Nu har vi så også fået åbnet en af de der portaler her et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Vi kan lige prøve at kigge hurtigt i gang. Den er lige der. Okay, så vi kan komme ud og få fat i nogle shulker boxes og alle de der gode ting. Men jeg fik et drageæg, og der ligger også et drageæg her ovenpå. Og det er endnu en ting, han har gjort, nemlig at hun dropper altid drageæg, men hun skal også droppe et sæt elytravinger.
Så lad os prøve at se. Nu kan jeg sådan set godt tage alle mine ting med her. Og så sige 2 og 4. Og så, jeg kan godt lide at have tingene på bestemte steder. Hvor er mit træ der? I mit inventory. Fordi så kan jeg altid finde tingene. Sådan, det er godt nok. Så skal vi, vi skal sådan set tilbage til spawnen nu. Det er en rimelig lang løbetur, tror jeg nok. Med mindre vi gør noget. Okay, jeg tror lige, jeg prøver noget her. Fordi jeg mener, hvis vi løber over igennem den portal, jeg tidligere sagde, var Mike og Line. Jeg tror faktisk nok, det er her og fru Møjsen, der bor der. Jeg tror, hvis vi løber forbi den, så kommer vi over i nærheden. Så kommer vi til en anden portal herover et eller andet sted. Hvor er den her henne? Vi skal have lavet. Er derovre Nether Fortress'et? Der er en anden portal her et eller andet sted. Vi skal have lavet noget netherhop af en eller anden art, fordi det her, det er noget værre rod. Men altså, vi er jo også helt i starten. Hvor er du henne? Du er der. Lykke med dig. Vi skal have nogle... nogle grass tears. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, at jeg skiftede til mit svær lige før jeg ramte den. Og det betyder, at jeg burde få... Ja, se, så får jeg looting-effekten for sværet på min bue, faktisk. Nå, jeg finder lige en måde at komme tilbage til spawn på. Det er der ingen grund til, at I sidder og venter på. Så er jeg ved at være tæt på. Jeg håber ikke, de her chunks har været loaded. Fordi hvis de har det, så er der gået længe mere end 5 minutter, siden jeg slog dragen ihjel. Så jeg håber på... Åh, der ligger ikke noget. Der skulle ligge noget her, nemlig. På den her platform. Hvis der var faldet noget igennem portalen til... inde i enden, når jeg slog dragen ihjel, at hun droppede et sæt elytra. Og de så var røget igennem portalen. Så ved jeg faktisk ikke, hvor de er henne. Så må jeg ud og finde dem på den gamle måde, ser det ud til. Nå, men så kommer vi over til spawn igen. Jeg ved ikke, om I kan huske den her. En lille hemmelighed. Hvis vi går herind og træder på den her, så kan vi så se nogle numre herovre. Altså, jeg ligger her med 3. Og det her, det viser, det er, hvor mange flagermus vi har slået ihjel, faktisk. Så Line har slået 27 flagermus ihjel, Søren har slået 19 ihjel, osv. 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 Og der er en, jeg tror, der er en 5% chance for, at når vi slår en flagermus ihjel, at vi så får en diamant. Og det er ikke for at gøre det overpowered på nogen måde, det er bare fordi, at når du kommer et godt stykke igennem spillet, og du kommer til, at du har mending på alting, så er diamanter ikke så vigtige længere. Så at du får en diamant nu og da, hvis du lykkes dig for dig at slå en flagermus ihjel, det betyder ikke rigtig noget. Så nu vil jeg lige løbe tilbage til min base. Jeg ved ikke, om vi når meget med i dag. Der er nogen andre, der er gået i gang med at bygge. I se, der er noget deroppe i luften. Jeg tror nok, det er Psycro, der har bygget en ligesom en platform der. Jeg tror nok, det er Benny One, der er i gang med at bygge noget. Og ja, men nu skal jeg lige finde tilbage til min base. Det vil sige, at jeg skal finde en af de andres baser, der har en nether portal. Det er ikke dem alle sammen, der har det endnu. Se, nu kommer vi herover. Jo, her er et eller andet. Lad os prøve at løbe herover og se. Det kan være, at jeg kan få lov til at komme ind i en nether portal herinde. Og komme tilbage til min base. Forhåbentlig, inden der er nogen, der sover. Venligst. Ikke sove. Okay. Der er nemlig en masse ting her, der løber. Hvem er det, der går her? Det er Allan. Er det Allans hus, det her? Ej, jeg troede, jeg slog ham. Det gjorde jeg så ikke. Jeg tror nok, det herinde er Møjsens. Han har været i gang med. Jeg håber ikke, jeg viser for meget. Så jeg skal ind i hans base. Her. Og så kan jeg nemlig komme ind i den her portal. Og så burde jeg kunne komme over til mit eget hus. Ja, det er den her portal, der er herude. Og så lige herover. Det er derfor, jeg satte de her faktorer. Det er sådan, så det er nemmere for mig at finde rundt. Så kan jeg nemlig komme hjem. Og jeg viser hele den her tur, fordi det kan godt være svært, når man ikke selv spiller på en server, at få en fornemmelse af, hvorhen ting er i forhold til hinanden. Hvorhen ligger din base? Hvorhen ligger de andres baser? Er der langt imellem dem? Hvilken retning skal man gå? Hvor skal man gå hen for at komme til endet? Og så videre, og så videre. Så jeg vil lige vise det i det her afsnit. Så er vi her tilbage. Og så skal jeg bare lige herind og sætte mit spawn. Bum, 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 bum. Og sådan der. Tak. Okay. Det var nemlig det. Så kan vi gå ind og... Nå, jeg blev sparket ud af fjernet. Det gør ikke noget.
fordi jeg fik sat mit spawn point. Det er sådan set det vigtigste. Men jeg fik nakket dragen, så kan vi komme ind og få bygget et eller andet derinde, og jeg skal ind og lede efter nogle elytre her. Det gør jeg nok på en stream, hvor vi bare får det rundt ind i enden for at se, om jeg kan finde et sæt elytre og alle de der ting. Hvor mange levels har jeg egentlig? Jeg har 62 levels. Godt, så kan jeg enchant noget armor. Har jeg nogle diamanter til det? 22, det er ikke nok. Jeg skal også mine nogle diamanter og sådan noget. Det gør jeg bare off-cam, eller på en stream eller sådan noget. Men det var det for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med på en lille hurtig dragkamp, og hvad jeg ellers har fået bygget her siden sidst. Kan I passe rigtig godt på jer selv, til vi ses næste gang.